dig. Se, hvordan du vinder på gylder.dk. Nu kan du få de Bang & Olufsen-produkter, du drømmer om, og fordele betalingen over 36 måneder. Helt uden renter og helt uden gebyrer. Og det gælder alle produkter, fra musikanlæg til højtalere til tv. Få for eksempel Beovision 10 for kun 834 kroner om måneden. Der er brug for os derude. Du kan lade være med at gøre noget, eller du kan sende læge til 1414, så vi kan komme ud og redde liv med Læger Uden Grænser. Vi var faktisk ikke helt enige om at skulle gøre det. Katrine havde jo en idé om, at det skulle være så trygt for børn at sove sammen med deres far og mor. Jeg er bare glad for, at jeg holdt fast. I dag virker hun meget glad for, at vi flyttede til noget større. Og drengene, de har jo fået hver deres flotte værelse. Som Danmarks største malerkæde har IDC hjulpet børnefamilier og mange andre godt videre. Ny Rexona med MotionSense-teknologi. Den eneste antiperspirant, der aktiveres direkte ved bevægelse, og dermed giver en følelse af friskhed gennem hele dagen. Jo mere du bevæger dig, jo bedre virker den. Rexona. It won't let you down. Hverdagens helte holder til i køleskab, og i dag tager de godt imod den helt nye baconpastej. Jeg har fundet på et super slogan, så folk virkelig lægger mærke til den nye baconpastej. Er I klar? Ja. Kend den på bacon. Haha, meget morsom. Du skal altid drille. Der kommer nogen. Kend den på bacon. Hold så op med det. Kend den på bacon. Prøv den nye Stryns baconpastej med den fineste baconskive fra Bornholmske Grise. For smagens skyld. Endnu en af hverdagens helte. Chevrolet Spark er Danmarks mest solgte bil. Spark sikrer dig god benzinøkonomi, ESP, 6 airbags og 5 døre. Alt sammen for kun 85.900. Prøv den populære Spark 1,2 LT med masser af udstyr til under 118.000. Du sparer 20.000. Kom til familiedag den 5. maj fra 11 til 16. Chevrolet. Move forward. Farve, der falmer og vaskes ud af håret? Ellers tak. Elvital kolder vi fra L'Oreal. Intensiv næring. Høj UV-beskyttelse. Strålende smuk farve. Jeg elsker denne blonde farve. Elvital kolder vi fra L'Oréal Paris. En smukkere hårfarve igen og igen. We're worth it. Her er den første årets smag fra Arla Buko. Fuld af den friske smag af radiser.